vi byder endnu en gang velkommen til Harskov. I dag vil Søren Ryge præsentere denne her. Normalt folk vil påstå, at det her var græs, men jeg er helt sikker på, at det her er en sjælden form for dværgurt. Og dværgurt, den kan ryges. Når den første engang bliver moden, så overgår den hver eneste havplante i det her land. Den smager ikke særlig godt, men jeg garanterer dig for, at du kan ryge den. Vil du fortælle os, hvad det er, du laver? Ja. Jeg kan se mine fingre igennem en 3 mm aluminiumsplade og 2 stykker 1 mm læder. Det er meget mærkeligt. Ja. Det er det hemmelige magiske syn, jeg har fået opfundet her.